folkens. Noah her Og Elias der. Og vi skal bare lige vise jer nogle spil, vi måske skal spille. Ja. Og den første vi skal spille de 2 første. Ja, den her er vi 100% sikre på. Ja, Slide 2. Og så og den er også 100% sikker efter vi spiller Slide 2. Slide 3. Og så har vi den her er 50% ligesom Sims 2. Ja. Og så kan vi prøve at lave en familie, mig og ham. Og så skal vi nok På Star Wars 2. Og så har vi den her aner jeg ikke. Den her skal jeg lige lade at spille. Jeg har aldrig prøvet den der før. Den her kommer vi måske til at spille. Den ser lidt svær ud. Ja, det er det. Så det er helt men hvis vi fejler den, så kan jeg godt fedt. Men den her spiller vi aldrig. Nej, FIFA 10. Så det, og så har vi de der ord der. Den første, det er H-J-E-M. Yep. Og vi har 3 ord til jer i dag. Så næste, det er Hest. H-E-S-T, hest. Og den her, det er den... Hvis I kan se det, så er det Dumpon. Men det er i næste episode, så lover vi at spille Slice 2. Slice 2. Yeah. Ikke Slice 2. Nej, det jo, hvis man holder noget sådan slice kage. Men så vil vi faktisk bare sige, ha' en god dag og farvel, folkens. Hej. Hej.